This time is time for testimony. We have somebody who is going to tell us testimony. A very good testimony. May see it. May see it. Thank you. A very good testimony, but it's a very testimony of what God can do in a person's life. Because God is so great. You just have to know Him, who He is. Hallo? Ja, som Victor har lige sagt, så hedder jeg Helena. Og jeg vil gerne fortælle, hvad det er, Gud har gjort i mit liv. Og for at I kan forstå, hvad det er, Gud har gjort i mit liv, så vil jeg gerne fortælle om min baggrund, og hvad det er, hvor jeg kommer fra. Oprindeligt så kommer jeg fra Grønland. Jeg er født i Grønland, opvokset i Grønland. Jeg er opvokset hos nogle familier, der var ustabil på mange områder. Min mor, min familie, de drak i weekenderne og sådan noget, og det gjorde, at man ikke var tryg som barn og sådan noget. Og da jeg blev teenager, så begyndte jeg at komme i hashmiljø og alkoholmiljø, og hvor man drak og rød hash og havde sex med alt muligt. Men jeg havde et spørgsmål i mit hjerte. Hvad er meningen med livet? Meningen er ikke, at vi skal have sex med alt muligt mand. Meningen er ikke, at vi skal bruge vores tid. At vi skal bruge vores tid på at ryge hash eller drikke. Det er ikke meningen med livet. Hvad var meningen med livet? Var mit spørgsmål, ikke? Og jeg begyndte at gå sammen med en, og der var hashhandler. Bagmand i hashhandel. Og jeg startede på en kristen efterskole. Og der begyndte jeg at høre om Guds kærlighed. Og jeg begyndte at forstå, hvorfor jeg var skabt. Jeg var skabt til at have en relation med den levende Gud. Jeg var ikke skabt til at have sex med forskellige mænd, eller gå ud og ryge hash. Bruge mit liv til at ryge hash eller drikke. Men jeg begyndte at forstå, hvorfor jeg var skabt. Jeg var skabt til at have en relation med den levende Gud. Gud er ikke bare en historie, der eksisterer for mange år siden, men Gud er levende. Han vil gerne have en relation med dig og mig. Det er derfor, han sendte Jesus Kristus her på jorden, fordi han gerne vil have, at vi skal have en relation med ham. Og så begyndte jeg at forstå, hvor meget han elskede mig, og han ville have en relation med mig, og at han har en plan med mit liv. Det er derfor, at så fik jeg en mening med livet. Jeg skulle ikke bare drikke, jeg skulle ikke bare have sex med forskellige mænd eller ryge hash. Der var en mening med, hvorfor jeg var blevet skabt. Så jeg fik en relation med min far dengang, og jeg begyndte at forstå, at de livsstil, jeg havde, den kæreste, jeg havde, som var hashhandel, bagmand i hashhandel i Grønland, som tjente mange millioner, og Gud sagde til mig, du er nødt til at forlade ham, hvis du skal følge mig. Han tjener Satan, og du kan ikke være sammen med en, der tjener Satan, hvis du vil tjene mig. Så jeg forlod ham, og det var ikke nemt, men fordi jeg elsker Jesus højere end ham, end min kæreste, så forlod jeg min kæreste, og jeg fik fred ind i mit hjerte. Og det var ikke nemt, det var en stor åndelig kamp, fordi det vi ser i det fysiske, det er ikke bare noget, der sker menneskeligt. Det starter i det åndelige. For eksempel, da jeg forlod min kæreste, så kunne jeg se i den åndelige verden, hvor rasende djævel var for, at jeg ikke vil følge ham mere. Men jeg skal sige til det, at Gud er stærkere end Satan. Derfor står jeg her i dag. I min teenager, fordi jeg levede
sammen med Satan, fordi jeg gjorde, som Satan ville have, jeg skulle gøre. Så begyndte han også at opbygge nogle tankebygninger i mig, der siger, du kan ikke bruges til noget som helst. Du kan ikke blive til noget. Du skal bare ryge has, du skal bare drikke, du skal bare leve sådan. Jeg var dygtig til mange ting i skolen. Satan arbejde. Han udnytter os, og så ødelægger vores liv. Det er hans mål. Slagte os, ødelægge os og dræbe os. Men i dag, Gud har genoprettet mig. Jeg har et liv, jeg har et job, jeg har en uddannelse, og jeg har fred, og jeg hjælper andre mennesker, der har det svært. Og jeg ryger ikke has, jeg drikker ikke, jeg går ikke i seng med alle mulige forskellige mænd. Fordi det er ikke meningen med livet. Meningen med livet er, at vi skal have en relation med den levende Gud. Gud har nogle gode ting for jer. Gud han er kærlighed. Han har det bedste for jer. Og så, hvorfor sige nej til det gode? Hvorfor skal man sige ja til en Satan, der vil grave, der vil ødelægge, der vil dræbe og stjæle fra dig? Er det ikke bedre at sige ja til den levende Gud?